Jeg står her i den nordvietnamesiske jungle. Der er blandt andet sådan noget her terræn. De amerikanske og nordvietnamesiske soldater, de slås i face to face i Vietnamkrigen i slutningen af 60'erne og starten af 70'erne. USA, de smed mange napalmbomber, som brændte alt, hvad de stødte på, inklusive jungle, civile og landsbyer. USA var også rigtig meget på udebane, da de ikke kendte det vietnamesiske terræn lige så godt som nordvietnameserne. Nordvietnameserne gemte sig i jungler og landsbyer, hvor de ikke kunne kende forskel på de civile og nordvietnameserne. USA var også rigtig irriteret over, hvor mange soldater de mistede til landminer i junglen og gennem de snigskytter. USA havde til gengæld napalm, som sagt, men de havde også et stort bombardement, som hed Rolling Thunder, som også dræbte en hel masse vietnamesiske folk, soldater og civile. USA hjalp Sydvietnam med at sende tropper og soldater derned, samtidig med at Sovjetunionen hjalp Nordvietnam. De sendte bare ikke tropper eller soldater derned, men de sendte våben, bomber osv. Grunden til, at USA sendte tropper ned til Vietnam, var blandt andet fordi, at USA mente, at Vietnam havde bombet et skib helt uden grund. Men det var også fordi, at USA var rigtig bange for, at alle landene rundt om Vietnam skulle blive kommunistiske. Krigen sluttede den 30. april 1975. Mange af de amerikanske soldater, som var vendt hjem, havde psykiske problemer over de traumatiske ting, de havde oplevet. Under krigen blev der dræbt 58.000 amerikanske soldater. Der blev dræbt 2-5,7 millioner vietnamesere. Af dem var der 1,3 millioner civile, der blev dræbt. De fleste amerikanske tropper blev trukket ud af Vietnam efter fredsforhandlingerne i Paris i 1973. De sidste tropper blev trukket ud i 1975. Nogen ser også på krigen som en slags kold krig mellem USA's og dets allierede og Sovjetunionen og Kina og selvfølgelig Nordvietnam. USA's allierede, som var blandt andet Australien, sendte også tropper til Vietnam for at hjælpe sydvietnameserne med krigen. USA mente selv, at krigen i Vietnam var endt uafgjort, men de fleste vil nok sige, at det var USA's første og eneste krig, de nogensinde havde tabt.